Hej alle sammen. I dag vi er på Mohammeds og min YouTube-kanal. Ja. I dag skal vi prøve stærke ting, som vi har fundet i Netto. Vi er bag stadionet. Der er nogen, der spiller kamp. Ja. For det første ting har vi Blinkers. Vi glemte lige at tage de stærke. Og vi kom til at tage dem med barbecue. Men sådan er det. Man kan altid lave fejl. Så jeg har taget lidt noget surt. Vi har taget lidt surt. Vi glæder os til at smage det. Så har vi taget Cheetos. Flammeholdt Cheetos. De er så gode. Det siger jeg bare. Og så har vi taget det vigtigste. Takis. Vi kan starte med at prøve. Skal vi prøve at starte med det her? Ja. Det er ikke stærkt. Altså, det er ikke stærkt, men sådan er det nogle gange. Vi starter med 3 hver. Eller, ja, det er ligegyldigt. Ja, det er klart. Ja, så. Så går vi i gang. Jeg hader med barbecue. Det er bedre med blod i. Det er salt. Og olie. Jeg synes, det er fint nok. Giver 8 ud af 10. 8 ud af 10. Og dig? 8,5. Og I skal huske at lave like og abonnere kanalerne, så vi kan lave mange flere videoer til jer. Vi er nogle nye personer. Ja. Ja, jeg er en ny person. Ikke ham der. Vi skal Cheetos flammeholdt. og vi har så måske en anden dag, vi skal smage med Doritos og med live. Så prøver vi den. Ja. De ser lidt stærke ud. Kan give Det ligner på den. 10 like, som mig og Mohammed vil lave det. Er vi enige? De smager 10 likes. Nej, ikke 10. Jeg tror godt, de er gode nok. De kan godt lave 30. 30 til mig og 30 til ham. Ja, 30. Okay, nu prøver vi. Altså, man kan godt mærke noget stærkt. Det siger jeg bare. Det er lidt stærkt. Giver 9 ud af 10. Jeg giver det 8,5. Det er stærkt. Giver. Nu har vi prøvet noget stærkt, men vi kan prøve lidt surt. Ja. Jamen. Nej. Jeg har så en. Så prøver vi det. Så en grøn en. Sort. Der er forskellige smage. Jeg får vandmelon. Ja, jeg har på apple. De er virkelig gode. Okay, det står, det er meget. Det hedder sort. Det er ikke sort engang, det er ikke sort. 11 ud af 10. Det bedste herovre. 10 ud af 10. 11 ud af 10. 11 ud af 10, det er min. Og det sidste er... brun. Og det sidste er, det kender I alle sammen. Det er Takis. Det er en ny version. De siger, den er fuldt stærk. Lad os se, hvis den er fuldt stærk. Ja. Kan du lige prøve 3, så tager jeg også lige bare en 3. Ja, jeg kan. Okay. Sådan er mine. Så spiser vi. Sådan er mine. Lidt noget.
De er altså virkelig gode. 12 ud af 10. Det er min favorite. Takis. 11 ud af 10. Nu skal mig bare til vise jer, hvad vores bedste. Min bedste af de 4 må være... Min bedste er... Så en. Første, anden, tredje og... Ja, 4. Første, anden, tredje og 4. Det samme rækkefølge. Ja. Men I må have en god dag. Og 30 likes, så vi laver Doritos, nej, Doritos og Vi Lays. ses. Ja, vi ses i morgen kl. 18. Eller Vi filmer næsten hver dag kl. 18. Ja, Vi ses. vi ses.